Kursiv, altså hvad jeg ved, det er at man kan komme gratis på museer. Ja. Jeg har hørt om det fra mine veninder, som har prøvet det før. Så jeg har forstået, det er sådan et gratis tiltag for at fremme det med, at unge skal på museer og ud og opleve kulturen lidt. Jeg tror bare, jeg har hørt om det sådan, fra nogle veninder og sådan. Ja, jeg fandt ud af det i dag. Fra din mor, ikke? Ja. Jeg tror, det var noget for, så vi unge kan være lidt mere kulturelle måske. Ja, det er mit gæt i hvert fald. Det er et event, hvor det fokuserer på kultur i 7 dage i uge 37 i alderne 18 til 27 år. Virkelig fedt. Det er meget fedt. Ja, jeg er totalt kulturglad, museumsglad, kunstglad, så jeg synes bare, det er mega fedt. Samme her. Jeg synes, konceptet er mega fedt. Især når man tilflytter til en ny by, som jeg er. Jeg tror ikke, vi normalt ville have taget på Moesgaard Museum, hvis det bare var sådan en almindelig hverdag. Men så ser man nogle kulturelle ting, man måske ikke havde prioriteret på SU normalt. Jeg synes, det er fucking fedt. Vi har været på 3 museer de seneste 3 dage. Ja. Når man får mulighed for at deltage i kulturlivet gennem sådan nogle arrangementer eller ting som K7, så synes jeg bare, at det gør helt klart mit forhold til museer og kulturlivet langt bedre. Altså, jeg synes, det er fedt, de tilbyder, at man kan komme gratis på museum også, fordi at sådan nogen som mig, jeg går ikke så tit på museum, så sådan, det er en god mulighed for lige at komme ud og se noget og være lidt kulturel. I love it. I think making museums and art institutions accessible is a really great way to spread a wealth of great information and history, and it really educates everybody from foreigners like me to the general public. I think it's a great thing. For det første så lærer man noget, man ikke allerede ved. Og for det andet så er det også en mulighed for at det sjov med ens venner eller bare generelt selv. Jeg er ikke sådan super vild med museer selv, men det er også derfor, jeg er her for at prøve det, for at give det lidt en chance også. Nu hvor der er sådan en speciel dag som i dag, hvor der sker noget lidt andet, end der normalt gør på Aros. Generelt bare kunne se, at tegnestil eller malestil ligesom har ændret sig helt vildt meget gennem tiden. Og sådan lidt mere forstå, hvor man kommer fra på det punkt. Jeg har været meget inde på Aros og kunstmuseum og sådan noget, så det er nok mest til at blive inspireret sådan selv til det. Jeg tror, jeg primært jeg bruger det til. Jeg har altid tænkt på museum ligesom det, man skulle i folkeskolen. Sådan lidt træls og noget, man ikke gider. Men så kom jeg gratis ind og prøvede det, og så var det egentlig fint nok. Jeg kan egentlig godt lide at gå på museer, men det er nogle gange sådan, så er det ikke, fordi jeg gider at betale altid for det. Så når det er en gratis mulighed, så synes jeg, så er det oplagt, at man lige tager ud og ser lidt.